Vinteren har overtaget gaderne i Københavns nordvestkvarter. Du går ind af din sædvanlige natteture, men vinden rusker ualmindelig meget af dit overtøj denne aften. Du fylder lungerne med den friske luft og snifnug, da en sagte lyd strejfer dine ører. Du forfølger lyden igennem en række af betonkasser. Der er mørkt bag vinduerne, statisterne lever bag disse vægge sover. Gadens eneste oplyste vindue fanger dine øjne. Du træder nærmere. Det er ikke som om lyden kommer derfra. Du tager et dørhåndtag, dine ben bærer dig opad, og du åbner døren ind til et bodega-lukkende, tilrøget, faldefærdigt cirkus, der huserer en håndfuld slidte eksistenser. De præsenterer sig en for en. Cooper, Concorde, Noto, Marconi, Fabeldyr, Sabotage, Technology, Antique.